Tak fordi du vil komme, Pia. Du har jo mange år designet, udviklet, tilrettelagt læringsforløb for ledere i agile organisationer. Hvad har du egentlig mest, er du mest optaget af i forbindelse med at designe læringsforløb? Jeg er optaget af flere ting, men først og fremmest tror jeg, at jeg er mest optaget af, at de læringsforløb de skal give effekt. Og også, at de skal bidrage til en, en frisættelse af energi, både hos de deltagere, der er med på ledelsesudviklingsforløbet, men også når de kommer tilbage i organisationen hos deres medarbejdere. Og det er fordi, vi ved, at den frisættelse af energi, den bidrager til effektivitet og trivsel. Og det er noget, som ligger mig på sinde i det organisatoriske arbejde. Jeg tror også, jeg er optaget af, at den læring, der sker i sådan nogle rum, den kræver, at, at, rummet er designet godt, så der er en høj grad af psykologisk tryghed. Og det er blandt andet, fordi vi ved, at langt de fleste mennesker og langt de fleste ledere, de er langt mere forvirret, end de bryder sig om at indrømme. Så den psykologiske tryghed, den skal være der for, at man kan åbne for det fælles sprog og de fælles erkendelser, der skal opstå. Så rummet skal autorisere sig, det er okay at være uvidende i de her sådan situationer. Det er meget optaget af at få til at ske, så alle ved, at det er okay, inden man går ind i sådan et forløb. Hvis jeg skal sige sådan en, en sidste ting, som jeg er optaget af, så er det noget med betingelserne for, at det, der sker i læringsrummet, faktisk også kan finde vej til praksis. Altså Brinkerhof, han øh, fortalte os for mange år siden, at øh, det er ikke nok bare at gå på et to -dags kursus. Det får vi ingen effekt af. Så vi bliver nødt til at designe forløbene, så der er noget før og noget efter som sikker forankring. Og det er der, aktionslæring er midlet for mig. Pia, jeg har hørt, du, har, du taler om, at du designer læringsforløb med tilpasse forstyrrelser. Hvad mener du egentlig med det? Altså allerførst, så tror jeg, at jeg kunne tænke mig at sige, hvordan jeg tænker om læring. Fordi jeg, jeg tænker, at læring faktisk er lidt ligesom eotik når, to mennesker mødes, og sådan sød musik opstår, så kan man sige, så det, der opstår, det er uundgåeligt, det er uforudsigeligt, og det er ikke sekventielt. Og det er fuldstændig det samme med læring. Altså, når vi går ind i sådan et rum, så ved vi ikke, hvad der sker, men vi ved, at vi lærer. Det er umuligt ikke at lære, når man er i sådan et rum, men vi ved ikke, i hvilken rækkefølge ting overhovedet sker. Så det, som jeg er optaget af, det er at skabe nogle rammer, hvor ting kan opstå over tid. Og hvis vi skal snakke om til passe forstyrrelser, så er det helt afgørende at af det, der sker. Det er på en eller anden måde rammer noget, som folk er optaget af i forvejen. Så meget ofte før sådan nogle ledelsesudviklingsforløber og events, som vi laver, så interviewer vi folk for at høre, hvad er du særligt optaget af for tiden? Hvad er det for nogle problemer, du har derhjemme? og vi laver surveys, simpelthen for at få et billede af, hvor er folk, hvad er de optaget af, så vi kan starte der, og i høj grad også starte med noget anerkendelse af det, de faktisk allerede gør, fordi så er det langt nemmere for dem at ændre adfærd og ændre tænkning, som jo meget ofte er det, der skal til i sådan nogle læringsforløb. Pia, hvordan gør I så, når I skal undersøge, om tingene er det, I har i gang i den proces, om det har en effekt, hvordan følger I op på det? Jeg, jeg, jeg tror at der er to ting, jeg vil fremhæve. Den ene, den handler faktisk om noget forskning, som øh, som jeg er ret optaget af, som viser, at fem minutters journaling hver dag på et særligt emne, det har afgørende betydning for at der skal forbedringer i hverdagen. Og journaling, det betyder, du skal skrive ned, hvad du tænker. Så hvis temaet det er agil ledelse, som det kunne være, så opfordrer vi helt fra starten folk til at sige, bare fem minutter hver dag, hvor du sætter dig med en notesbog og reflekterer, så er du allerede i gang med at lave forbedringer af din hverdag. Og den praksis, den følger vi op på og har med os ligegyldigt, hvad vi laver. Så et seminar på to dage er der masser af små pauser, hvor de får fem minutter til lige at reflektere og så får de lov til at dele med hinanden for eksempel på seminar 2 og 2. Men med passende intervaller så laver vi også det vi kalder læringscirkler, der hvor de tager deres læring med, hvor de har data med på hvilken effekt der har været, og så taler om hvad er der sket, og hvad er årsagerne til det er sket, hvad kan vi lære af det, og hvad skal vi så gøre herfra? En helt klassisk reference tilbage til Kolbs gamle læringscirkler, mm. som faktisk har helt afgørende betydning for, at de selv får øje på, hvad effekten har været. For igen, vi kan godt komme og sige det, men hvis ikke de selv har kendt det, så er det ikke en tilpas forstyrrelse. Pia, hvad, hvad oplever du af? Hvad, hvad er det, der kan gøre det svært for, for deltagerne i sådan en proces at fastholde det, de lærer? Som jeg også tidligere sagde, så de fleste af os vi er langt mere forvirret end vi bryder os om at indrømme. Der er også en anden ting. Vi er, vi er også øh, fuldstændig u realistiske, og vi er også virkelig ambitiøse. Altså, det er en af de erfaringer, jeg har fået. Og noget af det, vi gør, det er, at for det første, så prøver vi at sige, lad nu være med at sætte for store mål. Lad være med at være for overambitiøs, de så knækker I halsen, og så betyder det, at I faktisk ikke får den læring ud af det, som I kunne. Så der er sådan en de små lov. Så det vi gør, det er, når vi for eksempel har de her læringscirkler, så følger vi op på, er der sket en lille forbedring? For en lille forbedring er faktisk nogle gange meget vigtigere, end at der er sket virkelig mange ting. Den lille forbedring, hvis man kan få den til at slå rod og sige, jeg er faktisk kommet et skridt, det var godt nok slet ikke lige så langt, som jeg havde ambitioner om, så er det faktisk et godt sted at være, at få frigivet den energi, der ligger ved os, og sige, hey, vi blev faktisk færdige med det her, det er virkelig godt, så nu er der rum for det næste skridt. Og igen i en læringscirkel, hvad har vi lært? rum for det næste skridt. Den, den bevægelse, den tror jeg er, er afgørende betydning for, at folk ikke oplever det, som jeg kalder for læringsblokeringer. Altså der, hvor der kommer barriere, øh, og hvor vi pludselig går i stå, og hvor vi så lægger det hele til side, fordi vi tænker, men det kommer jo aldrig til at ske. Nej, men små bitte forbedringer en af gangen, det kommer til at give stor effekt i det daglige på længere sigt. Og der tror jeg, at man kan sige, at det arbejde, det er jo et individuelt arbejde. Altså, hvor man nogle gange skal wire sin hjerne til noget, den ikke er vant til. Fordi det er kontraintuitivt meget det, vi skal gøre, nemlig at være uambitiøse. Men ikke nok med, at det er et arbejde for den enkelte, det er også et arbejde for den organisation med at skabe betingelser for, at det er okay at tage små skridt. Så belønningssystemerne ikke handler om, at nu skal vi være 110 procent booket med alt muligt, men i stedet for at sige, nej, det er faktisk ikke effektivt at være fuldstændig booket med alt muligt. Det er effektivt at have tid til både refleksion og til alt det uforudsigelige, som kommer ind i løbet af sådan en læringsrejse. Det er vi optaget af. Tak fordi du ville være med. Det var dejligt at få så mange gode, interessante vinkler på det her designlæringsforløb. Og, og tusind tak fordi jeg måtte.